Ja, det er lørdag i dag. Klokken tror jeg er 1:30, og det er den 6. december. I dag så skal Maria og jeg holde en julefrokost, og jeg tror det bliver så hyggeligt. Maria hun er lige nu ude og hente et bord, fordi vi skal alligevel være lidt mange piger herhjemme. Vi får mad udefra, for vi er sådan der, vi magter seriøst ikke selv at handle, eller hvad hedder jeg, handle og lave mad. Og så har vi planlagt nogle aktiviteter, det skal vi også lige blive færdige med, men vi har faktisk fået sat lidt op i stuen, og sådan, ja, det bliver bare skide godt, så jeg vil bare lige tage med og sådan på en rigtig hyggelig aften. Nu er det ude. Hej. Yeah, go. Wow. Oh my god. Who is this girl? Ej, wow. Hvad er klokken? Den var den 3 eller sådan noget? 12 minutter over 3 er klokken. Eller til lige kommet. Og vi har lige været nede og hentet lidt ind. Og nu skal vi til at arbejde lidt på quizzen og lige få lavet den færdig. Inden vi skal gøre os klar. Ja, inden vi skal gøre os klar og se rigtig smukke ud. Nu er det blevet aften, eller det er ikke engang 16, klokken er 16:47. Men det er blevet mørkt ud foran, og man kan se, at det er virkelig blevet hyggeligt nu. Jeg er med at pakke quizgaven ind, og vi har fået lavet quiz også. Hello queen. Yeah. Klokken den er 17:31, og der er faktisk præcis en time til, at de andre piger de kommer, så vi tænkte, at vi lige så godt kunne gøre os klar og få ordnet hår. Fordi at det tager tid. Det tager tid sådan noget der. Hello! Ej, hvad lavede I? Spiser bare sådan lidt mad og så? Ja, jeg har lavet 2 kirsebruller. Ej, jeg skulle lige høre Tille, hvad var det, I kaldte den? Naughty Santa Claus. Naughty Santa Claus. Hvad siger vi herovre, Kat? Det er mega lækkert, ja. Der er meget tequila af. Okay, så vi har lige fået drink nummer 2. Hvad hedder den drink? Ja, hvad hedder drink? Paloma. Paloma? Nå, ej. Hvad er der i sådan en? Tequila, lime. Hvad hedder det, der man hælder ned i? Grapefruitervand. Nå, hvad er det navn på? Skål. Paloma, bitch. Nej, det er den anden faktisk. Ej, den er god. Det er virkelig godt med det der sukker der. Ej, hvor er det godt. Ej, jeg elsker Paloma. Ej, jeg elsker den er lidt spicy. Der er meget tequila. Der er meget tequila. Men den er virkelig god. Hvad er der i den her? Den her er Red Bull. Ej, hvad er fede. Jeg er fan. Ej. Ej, det er så sødt. Cute farve. Ej, tager du en runde, hvor alle skal? Ej, cute. Ja, det er cute. Ej. Jeg har fået cookie jar og sådan hårklip. Hvad hedder det? Hårklipper. Jeg har fået verdens bedste dørjam og en Ej. Du ved, du får nogle gaver? Nej. Et lille askebær. Jeg har fået en deodorant. Og den her. Jeg har
fået de sødeste vandrør. Og så har jeg fået det. Jeg har fået håndhænger og negler. Nej. Jeg fik under eye patches. Nej! Servietter? Nej! Wow! Nej! Wow! Laver bare sådan nogle små. Føleren fra Føtex. Vi har gin, og vi har rabarber saft, tror jeg. Ja, og lemon juice, og så har vi noget prosecco i. Klokken er 11 nu. Vi har fået det fint, ikke? Det er vores Espresso Martini. Vi skal være der med time, så vi får lidt udstyr. Skal vi lige dele et udklædning ud her? Mother again!